Jeg er Mikkel H. Som de færreste af jer nok ved, har jeg ikke brug for cykelsko. Men den seneste måned har jeg testet et par cykelsko. Og ærligt talt, det fungerer bare ikke. Jeg har altså altid været på god fod med min skotøjsforhandler. Så selvfølgelig skulle skoene testes, da hun foreslog et par til en dagligdag i høj fart. Jeg har prøvet en sort cykelsko i en måned, og jeg er overrasket over, hvor svære de er at gå i. Helt seriøst, de er hverken skridsikre eller med sømværn. Det spiller bare ikke. De er godt nok lette, men man rører hele tiden. Og så ser de ikke engang godt ud. Hvad skal jeg sige? Må jeg ikke godt få min sikkerhedssko tilbage igen, altså? Hallo?